Hej venner, og velkommen til. Jeg havde i dag lyst til at spille lidt Minecraft, og det har jeg ikke gjort i en evighed. Så jeg tænkte, og jeg har egentlig altid haft lyst til at prøve at optage det lidt, og se om der er nogen, der gider at følge med. Så jeg tænkte, nu vil jeg bare lige optage det, og så hvis jeg synes, det er sjovt, så bliver jeg ved med det, og hvis ikke jeg synes, det er sjovt, så stopper jeg med det. Så ja, vi laver en ny verden, og så hopper vi bare ind i det. Jeg har ikke spillet i meget, meget, meget lang tid. Jeg spillede meget, da jeg var lidt yngre, men der er simpelthen sket så meget, siden jeg sidst spillede, kunne jeg forestille mig i hvert fald. Så der er nok meget, jeg ikke lige ved eksisterer, som jeg måske skulle gå hen og undersøge, eller ting, jeg ikke lige ved, jeg kan gøre, som måske er en god idé at gøre, og sådan noget. Så der må I lige, jer Minecraft-eksperter, der sidder derude, der må I lige bære over med, at det misser jeg nok lige. Jeg skal lige have skruet lidt ned for... nu kan jeg ikke engang huske, hvad det hedder. Det må være under controls. Nej. Jeg vil gerne bare lige skrue ned for... Det må da være i controls. Der var den sensitivity. Vi prøver på 85-agtigt, så ser vi om det er fint. Det var lidt bedre, ja. Jeg ved så meget, at jeg lige skal starte med at hugge noget træ. Kunne nok være en god idé. Eller ikke hugge noget træ, slå noget træ. Og når jeg spiller Minecraft, sådan som jeg godt kunne lide at spille det før i tiden, det var meget den kreative del af det, altså det der med at bygge og sådan noget. Så det er det, jeg kommer til at have mest fokus på. Ikke at jeg er god til det overhovedet, men det er det, jeg synes, der er sjovt. Så sådan noget med at mine og lave farms og virkelig gøre det effektivt og smadre Ender Dragon og sådan noget. Det er ikke det, der er top priority for mig. Det er mere det der med at bygge. Det er det, jeg synes, der er sjovest i hvert fald. Så ja. De kommer til at vare, tænker jeg, de her videoer. Nu skal vi se, hvad klokken er her. Jeg tænker, fordi at jeg er en voksen, en voksen mand med et voksent arbejde, så tiden er der ikke, som den engang har været til at spille Minecraft og sådan noget. Så jeg tænker, at de her videoer, for at gøre det så let for mig som overhovedet muligt, og gøre sådan, så jeg kan lægge mest op som muligt, så bliver de her videoer ret uredigerede, tænker jeg. Medmindre jeg kommer til at sige et eller andet virkelig dumt, eller at der er en periode, hvor jeg bare ikke siger en lyd. Det vil også være lidt kedeligt for jer. Men de kommer til at være ret uredigerede, fordi at det er det, der ligesom... jeg har prøvet at optage før ting og sådan noget. Det er det, der ligesom... det er det, der tager mest tid. Det er det, der med at redigere. Og det synes jeg egentlig ikke er så sjovt at redigere, selvom at jeg godt ved, det er ligesom en del af det, det at lave videoer. Så jeg prøver på at holde dem sådan rimelig uredigeret, og så prøver jeg måske at sigte efter at optage en halv time ad gangen. Måske. Nu må vi se, hvad fremtiden bringer, men det er sådan lige min umiddelbare tanke omkring det hele. Ja. Jeg tænker, målet med den første video her, det er lige at måske lige udforske lidt, og så finde et godt sted, man ligesom lige kan slå sig ned. Og hvis det når at blive nat, inden at jeg finder et godt sted, det her kunne faktisk være et okay sted ud til vandet, der er rimelig fladt. Det kunne vi overveje, det er lidt irriterende, der er den her til gengæld. Vi finder et andet sted. Så jeg tænker, målet er at finde et sted at slå os ned, hvor jeg kunne forestille mig at bygge et flot lille hus, og nogle andre ting også, noget farms og sådan noget. Det er måske meget hyggeligt derude. De ser nye ud, dem der. Hvad er det for noget?
Firefly bush. Kan man bruge dem til noget? Ikke lige umiddelbart. Jeg tager et par stykker af dem. Det er sikkert bare sådan en blomst, man kan pynte med. Lad os prøve at hoppe herover af. Og min computer, den hakker ret meget lige nu. Jeg har ikke verdens bedste. Nu ser jeg nok drukne inden, at den gider i gang igen. Sådan der. Det nåede jeg ikke, heldigvis. Hvor fanden kom jeg fra? Jeg kom herfra, yes. Så yes, lad os se, om vi kan finde et fedt sted at slå os ned. Ui, hvad er det for noget? Leaflitter. Kan man bruge det til noget? Nej, ikke umiddelbart. Det er også nyt. Der er noget sugarcane, det kan jeg lige tage med, bare lige så vi har noget til. Jeg tænker stadig, at det der med at enchante og sådan noget, det er noget, man stadig gør. Der skal man jo bruge noget sugarcane, for det laver sådan nogle pages. Sejt. Det har jeg ikke set før. Tager vi lige. Så vi tager lige noget sugarcane, så vi kan begynde at plante lidt af det. Man går lidt langsommere på det der blad der. Gør man ikke? Jo. Det kan også være, at vi lige skal holde øje med, om vi kan finde noget kul. Kunne være en god idé. Bare så vi har nogle torches til der. Så vi har nogle torches til, når at hvis nu jeg ikke finder et godt sted at lave et lille bitte hus. Eller jeg kommer nok til at lige meget hvad grave mig ned under jorden. Så det er nok en god idé lige at have noget kul, så vi kan lave nogle fakler. Det lyder ikke nice. Er den lige bag mig? Den er dernede, kunne jeg se. Og den kan ikke komme herop, så we are good. Den larmer meget til gengæld. Det er lidt irriterende. Kan vi skrue en lille smule ned måske? Bare så det ikke bliver helt overvældende. Det kan også godt være. Jeg har faktisk slet ikke tjekket, hvordan lydniveauerne er. Så det kan godt være, at de er helt smadret. Det må jeg lige undskylde, hvis de er det. Så ja, jeg tænker, at de her videoer, de bliver meget, meget stille og roligt. Det bliver ikke med så meget energi og så meget høj stemme og sådan noget, som man ellers ser i mange andre videoer. Føler jeg i hvert fald. Nu skal jeg passe på med at generalisere sådan. Men jeg føler, at de fleste, der laver sådan Minecraft-videoer, de er rimelig sådan high energy og sådan, fordi det ligesom skal appeal til mindre mennesker, ikke? Eller børn, hvad man siger. Så jeg prøver at holde det lidt mere chill. Det kan være, det bringer et andet slags publikum ind. Nu må vi se. Det kan også være, at det slet ikke bringer et publikum ind. Det er jo også en mulighed. Nu skal jeg passe på med at gøre for meget ud af det, før at jeg rent faktisk ved, at der er nogen, der gider at kigge på det. Og det kommer nok heller ikke til at være den første video, det sker her. Men man skal jo starte et sted. Hvis man har lyst til at gøre noget, som jeg har haft i et stykke tid her, så er der ingen anden bedre måde at gøre det på, end bare at gøre det. Sådan har jeg i hvert fald prøvet at leve hele mit liv indtil videre, selvom det ikke er et særligt langt liv indtil videre, men hvis der er noget, man vil, så er det bare at gøre det. Og den bedste måde at lære noget på, det er bare at springe ud i det. Så lærer man løbende. Sådan har jeg i hvert fald prøvet at leve mit liv. Ja, jeg spiller meget musik i min fritid. Det har jeg gjort siden jeg var 10 år gammel. Og det er faktisk også det, der er mit arbejde. Så jeg har lidt svært ved nogle gange, når folk spørger, hvad mit arbejde er, så har jeg lidt svært ved at sige, at jeg er en musiker, fordi at mit primære arbejde er egentlig at være musiklærer. Og det er der, ikke at det hele skal handle om penge og sådan noget, men det er der, at min hovedindkomst, den kommer fra at være musiklærer. Og så spiller jeg i nogle forskellige bands, som man måske vil sige på en sej måde, ved siden af. Og det er ikke det, der ligesom hiver penge ind som sådan. Det er bare noget, jeg gør, fordi jeg synes, det er sjovt, og fordi det forhåbentlig på et tidspunkt kunne bringe lidt penge ind. Ikke at det slet ikke bringer penge ind, men det er ikke det, der ligesom... Hvorfor kan jeg ikke ramme dig? Det er ikke det, der ligesom bringer
cash ind lige nu. Men man kan have lov til at håbe. Men ja, jeg spiller meget musik, og det har jeg gjort siden jeg var 10. Og så grund til at overhovedet snakke om det her lige nu, det var i forhold til det der med at bare at springe ud i det. Jeg har været musiklærer de sidste 4 år, går vi vel ind i nu. Og jeg er ikke uddannet eller noget. Det er min længste eller hvad hedder det? Den højeste uddannelse, er det sådan, man siger det? Det er en STX. Ja. Så jeg har ikke gået i andet skole end gymnasiet. Så har jeg gået på noget, der hedder MGK, som er sådan noget musikkursus. Det står for musikalsk grundkursus, som egentlig skal forberede en til at søge ind på konservatoriet, som er ligesom den primære musikeruddannelse, hvor man ligesom bliver uddannet musiker, eller uddannet producer kan man også blive, eller uddannet sangskriver. Så det er ligesom meningen, at det der MGK, som jeg har gået på, det skal forberede en til at søge konservatoriet, hvilket det også har gjort. Jeg har bare ikke haft lyst til at søge ind på konservatoriet, fordi at jeg synes, det er røvsygt, for at være helt ærlig, at gå i skole. Så det skulle jeg ikke have noget af mere. Det har jeg aldrig synes var sjovt. Så jeg har ikke nogen uddannelse overhovedet, og hvorfor får jeg ikke noget kabels down? Er jeg hak? Er det noget nyt, eller er det bare fordi min computer er sløv lige nu? Ui, det var fordi min computer den var sløv. Så jeg har ikke nogen uddannelse, så jeg så egentlig bare, at der var en skole, der ligesom søgte en musiklærer, og jeg har jo så spillet musik i meget lang tid, så jeg ved jo, hvordan man spiller musik. Man behøver ikke nødvendigvis en uddannelse som musiker for at være god til musik. Man kan jo faktisk næsten bare lære det nu til dags. På YouTube skulle jeg næsten så sige, ikke? Men man behøver ikke en sådan officiel uddannelse for at være god til at spille musik mere. Sådan var det i hvert fald. Sådan var det engang, men sådan er det ikke mere. Man kan lære meget selv efterhånden. Så ja, jeg så, der var en skole, der ligesom søgte en musiklærer, og det søgte jeg bare for ligesom at... Jeg har altid synes det kunne være sjovt at være musiklærer, så jeg søgte egentlig bare for at springe ud i det og se, hvad der skete. Og det synes jeg så var skide skægt, og den skole, der havde mig, de synes åbenbart, at jeg var rimelig god til det, så de har holdt fast i mig siden, og nu skal jeg ind i mit 4. år som musiklærer, og jeg synes, det er skide sjovt, og meget rewarding, skal man nok sige. Jeg ved ikke, man skal sige, men det er ret rewarding. Jeg kan ikke lige finde det danske ord lige nu, så jeg får det engelske. Og se mennesker, man har noget med at gøre, udvikle sig på en måde, som man selv synes er positiv, ikke? Så ja, det er det, jeg går og bruger min tid på, at lave musik og sådan. Og så er jeg også, når jeg ikke er på arbejde, hvilket er cirka halvdelen af ugen, så producerer jeg musik. Så er jeg det, man kalder en musikproducer, eller music producer. Hold da op, jeg fik mange af de der wildflowers. Og det kan man bruge til at hjælpe dig. Så er jeg music producer, og laver noget, der hedder lo-fi music. Det er i hvert fald det, jeg primært laver, og så har jeg også nogle gange, jeg har et studie i min lejlighed, hvor jeg sidder lige nu. Der har jeg nogle gange folk på besøg, hvor jeg laver sådan noget lidt mere folky country, hvis der er nogen, der kender Bon Iver. Lidt ligesom ham kan jeg godt lide at lave. Det der lo-fi, det er jo sådan noget instrumentalt musik, som mange lytter til, når de ligesom sidder og laver lektier, eller læser bøger, eller bare skal slappe af, ikke? Det er det, jeg ligesom laver. Og det er musik, som jeg egentlig har tænkt mig at putte i baggrund af de her videoer, det er musik, jeg har lavet. Og hvis man er nysgerrig på, hvordan det lyder, og man har lyst til at lytte til lidt mere af det, hvis nu man er nysgerrig, så kan man gå ind på Spotify og søge Someday op. Jeg kan også lige lægge et link i beskrivelsen, fordi nogle gange, når jeg siger mit navn til folk, så har folk lidt svært ved at finde det. Jeg er ikke lige den første, der kommer op på Spotify. Men det har jeg også lavet i ret lang tid efterhånden. Jeg tror, jeg startede, da jeg gik på MGK, og det er jo... Ja, det er vel
4 år siden, at jeg blev færdig med det. Så det er jeg efterhånden også, synes jeg selv, blevet ret god til at lave. Men det, jeg synes, der er sjovest at lave, det er sådan, skulle jeg til at sige rigtig musik, men sådan musik, der ligesom er nogle vokaler på og noget tekst på. Og sådan. Det prøver jeg også selv at lave. Jeg synger også lidt selv, og udgiver nok også snart noget musik, som jeg har lavet selv og skrevet selv, teksten og det hele. Ikke? Jeg skal bare lige tage mig sammen til at lave det helt færdigt. Og tage mig sammen til at tage mig sammen og udgive det, fordi det kan godt være en lidt nu skal jeg passe på, en lidt nervepirrende sådan følelse at lave noget så personligt som en sang. Det kan være meget personligt. At skrive en tekst, som også kan være meget personlig, og ligesom lægge nu skal jeg passe på, at jeg ikke lyder for dyb og for sådan præsentøs, men lægge noget af sin sjæl og ligesom noget meget af sin person i, og så ikke vide, om det ligesom bliver taget imod, ikke? Det kan godt være lidt scary. Jeg skal lige lave den her gul nu, hvor vi kan. Det kan godt være lidt scary at udgive det. Så det skal jeg lige tage mig sammen til at gøre. Men det er også noget meget inspireret af Bon Iver, som jeg hører meget, og en, der hedder Magi, hvis folk kender ham. Og hvis ikke de gør det, så synes jeg, at de skulle tjekke både Bon Iver og Magi ud. De er top nice og laver noget mega, mega fed musik. Bon Iver har jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid siden det er, men han udgav et album for ikke så lang tid siden, har jeg lyst til at sige, som hedder Sable Fable, som jeg har lyttet absurd meget på, og virkelig har taget inspiration fra i forhold til noget af det musik, jeg har lavet på det sidste. Det er mega, mega fedt, og jeg synes, det er så inspirerende at høre musik, som jeg selv synes er fed, ikke? Yes. Lige nu blev det nat, så nu begyndte jeg at jappe ret meget, og glemte egentlig at tænke over, hvad jeg skulle. Så lige nu graver jeg bare lidt. Jeg håber lidt, at jeg kan finde noget iron, inden at det bliver dag igen. Jeg ved ikke rigtig, hvor langt ned man skal mere. Jeg ved i hvert fald, at der er kommet noget ret meget nyt under jorden her, og nogle store sådan caves og sådan. Så jeg ved, at det har ændret sig ret meget, hvad der sker hernede. Ui, fuck, det gav mig et chok, det der. Det har ændret sig ret meget, hvad der sker hernede, og jeg har ikke sat mig ind i det overhovedet. Så det bliver nok en overraskelse, når det sker. Jeg kan godt mærke, at jeg lige skal vende mig til at sidde og snakke med mig selv. Og finde på ting at sige. Hvis der er nogen, der har noget, hvis der overhovedet sidder nogen derude, så hej, tak fordi du er her for det første. Håber, at du nyder det indtil videre. Hvis du er nået så langt, så må det være fordi, at du nyder det. Ellers så forstår jeg ikke, hvorfor du stadig er her. Tak, fordi du er her, men hvis ikke du synes, det er sjovt, så kan jeg ikke forstå, hvorfor du er her. Hvis der er nogen derude, der har lyst til at snakke om et eller andet. Jeg føler selv, nu har jeg været lærer i ret lang tid, og lyttet til mange problemstillinger fra børn og sådan. Og føler egentlig, at jeg er ret god til nu skal jeg passe på med at sælge mig for godt, men jeg synes selv, jeg er ret god til at give råd og lytte og sådan. Så hvis der er nogen, der har noget, de har brug for noget råd med, så skriver jeg bare. Hvis der er noget, jeg har lyst til at snakke om, hvis I er nysgerrige omkring, hvem jeg er, sådan, så er I også meget velkomne til at skrive og spørge. Og hvis I slet ikke er nysgerrige, så er det også fint. Det er ikke alle, der behøver at være nysgerrige på alle. Det er lidt irriterende, at der er så meget det her. Det er noget kobber, det ved jeg. Jeg ved til gengæld ikke, hvad man skal bruge det til. Men nu tager jeg det bare. Så har jeg det i hvert fald, hvis nu jeg finder ud af, at jeg har brug for det til et eller andet. Hvordan er det nu, man tjekker, hvor langt ned man er? Jeg skal lige se. Jeg trykker på en masse knapper lige nu. Jeg håber ikke, at det smadrer noget. Ui, det gør et eller andet, det der.
Nogle gange så irriterer min computer mig helt grænseløst, fordi at den virkelig bare ikke rigtig... der kom noget der. Det var fordi jeg tog et screenshot. Det er nok derfor, det tog så lang tid. Hvor er det nu, man tjekker henne? Jeg er 37, er det den? Ja, jeg husker det i hvert fald som om sidst jeg spillede Minecraft, hvis man skulle ned og have diamonds og sådan noget, som jo er målet for alle, der spiller Minecraft, for det meste, så skulle man ned til, hvad fanden var det nu? Var det sådan 13 eller sådan noget? 12-13 stykker. Men jeg ved til gengæld også, at man kan komme endnu længere ned end 0 nu, hvilket er helt absurd. Jeg ved, at da jeg spillede, så når man kom ned til 0, så var der det der Netherrack, tror jeg det hed. Nej. Bedstone, er det det der hed? Hvor man så ikke kunne komme videre, ikke? Medmindre man lavede muligt crazy shit. Men det gør jeg aldrig. Men jeg ved, at man kan komme længere ned nu end... kan jeg ikke lige få det her væk, bare lige. Jeg ved, at man kan komme længere ned nu, og det er der, når alle de spændende ting sker. Jeg ved, der er kommet en eller anden ny boss, skulle jeg til at sige. Jeg ved ikke rigtig, om der er bosser i... Bosser? Jeg ved ikke rigtig, om der er bosses i Minecraft, men der er sådan en dude, der... Hvor man skal sådan liste sig rundt, fordi han kan høre det rigtig godt og sådan. Ved jeg i hvert fald. Som skulle være ret svært at slå. Så hvis vi kommer derned af, så skal jeg nok holde mig væk, før at jeg har lidt bedre ting at gøre. Jeg tjekker lige om det dag, for jeg gider ikke grave med nu. Det er røvsygt det her, synes jeg. Jeg vil hellere ud og explore, så man kan finde en by eller sådan noget. Jeg ved, hvis man sådan rigtig vil min-max og spille Minecraft, så skal man slå sig ned i nærheden af en by, så man kan få nogle villagers og trade med og sådan noget. Så det kan være, det er det, der er målet, lige at finde en village, og så håber vi, at der er et sted i nærheden af det, som er fedt sted at slå sig ned. Så jeg tjekker lige om det er dag. Det burde det være efterhånden. Og så kan vi måske hoppe lidt videre og se, om vi kan vinde noget spændende. Bum. Lige til dem her med, så vi skal spille det. Og så kan vi lige kigge. Ja, der kommer lys. Yes. Bum bum. Jeg elsker sådan nogle her træer til gengæld, så jeg tror lige, det kunne være fedt lige at få... Jeg ved, jeg skal bruge 4 saplings for at... Jeg kan også bare... Jeg satser på, at jeg finder noget. Ham kan jeg ikke lide lige nu. Og jeg kan ikke lige huske, hvilken vej vi kom fra. Jeg skal væk. Jeg hopper bare væk. Jeg har ikke tid til at kæmpe med dig. Så vi hopper bare den her vej. Farvel. Ha' det godt. Wow. Der er en jungle. Jeg føler lidt, jeg bare kører i ring nu til gengæld. Lad os sige, vi går bare den vej. Og så drejer vi ikke eller noget. Så ved vi i hvert fald, at for helvede et stort træ. De kunne ikke blive så store, dem der, da jeg spillede i hvert fald. Det er helt sikkert. Jeg tænker, vi bare lige går den her vej. Og så håber vi, at vi rammer et eller andet på et eller andet tidspunkt. Jeg ved også, i vandet er der sådan nogle skibe og sådan noget, hvor man kan gå ned og loote. Der skal nok være lidt dybere, end der er her til gengæld. Ja, det kan måske godt være. Så det kan være, at vi lige skal gå ved sådan noget vandet, så kan vi også lige holde øje med det. Det kan også være, at vi rammer vandet på et tidspunkt. Så nok også en god lige at holde øje med, om der er nogle får og sådan noget, så vi også kan få lavet sådan en seng og bare springe det der lorte nat over. Så der er ikke nogen, der har lyst til. Iron? Nope. Chicken. Et æg. Ups. Lad os se. Det kunne være nice at slutte på en god ting. Det føler jeg er her vi kom fra. Til gengæld. Ja, det føler jeg. Jeg tror ret sikker på, at jeg så det her. Ja, ved I hvad vi gør? Vi laver lige en båd. Og så hopper vi bare ud underwater og sejler lidt. Sailing. Bum. Og bum. Let's get out of here. Og så kan vi lige holde øje med, om der er nogle spændende skibe i vandet eller sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvad det hedder. Rigged ships eller sådan noget. Det kan også være, at vi allerede nu rammer land, og vi ikke kan sejle videre. Det vil være lidt kedeligt. Lidt antiklimaktisk. Er det overhovedet et ord på dansk? Antiklimaktisk. Jeg er ret sikker på, ja.
For jeg har hugget træer derovre. Det er der, vi startede. Så vi har bare kørt i ring. Vi tager den vej. Vi går den vej. Og så ser vi, hvad vi rammer. Og fisk. Fishes. Feces. That's poop. That's puke. Jungles. Kan der være villages i jungles til gengæld? Det ved jeg ikke. Jeg har altid synes jungles er et forfærdeligt biome. Jeg har til gengæld haft nogle verdener, hvor det var ret sjovt at lave sådan nogle træhus og sådan noget, hvor de sådan var nogle broer, der ligesom forbandt, det kan man ikke sige, forbundet de forskellige træer, og så havde man de forskellige ting, man ligesom lavede på nogle forskellige træer. Det synes jeg var meget sjovt til gengæld. Men selve træet, man får fra sådan jungle trees, synes jeg er det grimmeste træ, man kan bruge i Minecraft. Nå, så kommer vi ud på dybt vand. Spændende. Jeg ved også, dengang jeg spillede, der var der sådan et, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men der var sådan et stort tempel i vandet, hvor man også kunne gå ind og lave nogle seje ting. Det ligner et skib til gengæld, det der. Hvor man kunne gå ind og lave nogle seje ting. Det gjorde jeg til gengæld aldrig, fordi at, som sagt, det var ikke det, jeg synes, der var sjovt. Skal jeg passe på, var der ikke et skib? Shit. Hvordan fanden kom ud? Var der ikke et skib? Eller var jeg helt væk? Jeg synes bare, jeg så et skib. Der. Okay, spændende. Det er til gengæld ret langt nede. Det er lidt irriterende i forhold til, at jeg skal op hele tiden. Så. Altså, om vi kan... for helvede, det gav mig chok. What the fuck? Hold kæft, mand. Øj, shit. Gud. De er til gengæld ikke så farlige under vandet, er de? Fordi de sådan der... Bare spring. Spring nu. Jeg magter det ikke, bro. Jamen, det er fordi min computer, den er irriterende. Okay. Den sprang. Gjorde lidt skade. Bom. Men den gjorde nok ikke skade på skibet, gør den? Nej. Jeg ved ikke, at stå her. Behind the door. Okay. Røvsygt. Nå. Skal vi lige droppe noget af det her lort? Jeg gider ikke det der granite. Det her skal jeg nok heller ikke bruge sådan noget. Feather kunne være meget nice. Paper kan vi lige så godt tage. Det her ved jeg simpelthen ikke, hvad er. Coast Armor Trim. Empty map. Buried treasure map. Buried treasure map, det kan jeg godt huske. Er der flere kister i den her? Eller er der kun dig? Det kunne også være, der var heroppe måske. Er der det? Ja, det var der, men jeg drukner. Så vi går lige op først, og så kan vi gå ned igen. Wow, this is so exciting. Så prøver vi igen. Weep. Og så skal vi bare lige være hurtigt. Nu tager vi bare det hele. Okay, now we're talking. Der må være en hurtig måde at gøre det der på, end det jeg gjorde lige der. Let's go! Nu tror jeg til gengæld ikke, der er mere. Double check. Så skulle det være herinde, der var en til. Tror jeg ikke, der er. Cool, mand. Så fik vi lidt iron, som vi efterspurgte. Og lidt lapis lazuli. Hvor fanden kom vi fra til gengæld? Oh my god. Jeg er virkelig dårlig til det her. Hapser lige lidt. Skal vi prøve at finde den der treasure map til gengæld? Nej, det ved jeg ikke. Er det lidt irriterende endnu? Nej, vi gør det. Vi gør det sgu. Og vi skal mod East til at starte med, som er... Hvor East? Hvor fanden kigger jeg hen for at finde East? Facing West lige nu. North East. Så vi skal this way. Noget siger mig, at vi bare er på vej tilbage der, hvor vi kom fra, men det er fint nok. Vi har et mål nu. We have an objective. Vi begynder at se noget af kortet her. Kan vi skal lave sådan en skov. Jeg håber virkelig ikke, det er sådan en, der sådan er dybt under vandet. Vi skal bare lige rundt her.
Det magter jeg simpelthen ikke, hvis det er det. Jeg tror, det var her, vi kom fra igen. Mest ubrugelige Minecraft-player nogensinde. Jeg sejler bare i ren her. Nå, det er fint. Det kan være, der er et eller andet sejt herovre. Hvad er det der er på mappet til gengæld? På ikke sådan noget. Det der røde der. Noget lava. Spændende. Hvor fanden er der lava der? Ui. Jeg har ikke kørekort til den her, kan man ikke? Herovre. En skildpadde. Turtle. Ui, her omkring. Jeg kan huske, at der var et eller andet trick. Jeg skal lige med den her vej. Der var et eller andet sejt trick, man kunne gøre. Hvor man bare skulle gøre sådan her. Var det sådan her, man skulle være? Og så var den lige under dig. Eller var det her måske så? Det gør, jeg lige skal lave mig en skov. Godt. Vi finder lige den her chest, og så er det også det sidste, der sker i dag. Så gider jeg nok heller ikke høre på mig mere. Where are you? Chest. I need you. Oh. Der var du. Hvor var det så henne, man skulle være? Sådan der. Okay. Fint. Lad os se, hvad der er. Det var også lidt kedeligt til gengæld. Men det er fint. Skal man bruge den der Heart of the Season? Lad os lige smide sandet, det gider jeg ikke have. Og så lad os lige tage det der mad der, fordi at jeg kunne godt bruge noget mere mag. Og også ved at blive nat her. Lad os smide dig. Tag dig. TNT er det meget godt at have måske. Ja, yeah, hvad kan vi smide? Dirt. Sådan der. Cool. Så lad os lige... nu kan jeg også se, at det vil blive nat. Så lad os lige dig down. Underground. Lidt dumt sted at gøre det måske, men det er fint. Fordi det er sandt, det magter ikke. Vi har bare herovre, der er dirt. Grav. Og lad os lige smide dig bare. Det er fint. Og så lad os lige gøre sådan her. Bum. Så. Men det var det for nu så. Jeg håber, at... Ja, det ved jeg ikke. Jeg håber, der er nogen her. Hvis ikke der er, så er det fint nok. Jeg har i hvert fald hygget mig, så det bliver nok ikke den sidste. Og hvis I har set videoen helt til enden, så læg lige en kommentar. Og så må jeg også meget gerne abonnere, hedder det jo på godt gammel dansk. Subscribe, hvis man vil være lidt international. Og så like og comment lidt, for at se, om vi kan få algoritmen lidt i gang. Og få nogle andre til. Det kunne være hyggeligt ikke at sidde her helt alene. Selvom det også er hyggeligt at sidde her helt alene. Og bare spille Minecraft. Men ja, tak fordi I har set med. Så ses vi jo nok lige en anden gang. Hej hej.